12 år er lang tid at bære på et ekko. Den 2. februar 2014 blev en isende kold søndag i New York omdannet til et smertestedscentrum for moderne amerikansk film, da Philip Seymour Hoffman blev fundet død i sin lejlighed på Bethune Street i West Village. Nyhedsstrømmen, der fulgte, var præget af den sædvanlige Hollywood-koreografi, hurtige pressemeddelelser, offentlige tårer på sociale medier og hastigt sammensatte mindeord. Midt i denne larmende sorgbearbejdelse var der en bemærkelsesværdig, lammende stilhed. Joaquin Phoenix sagde ingenting. Han udsendte ingen erklæringer, stillede ikke op til interviews om tabet og trak sig i stedet længere ind i det private mørke, han i forvejen navigerede i. Sorgen er sjældent larmende, når den først har sat sig. For en skuespiller som Phoenix, hvis hele metode bygger på at nedbryde facader og blotte de mest ubehagelige menneskelige instinkter, var den offentlige sorg en performance, han nægtede at deltage i. 12 år er nu passeret. Tiden har en ubarmhjertig evne til at filtrere chokket fra og efterlade de rene kendsgerninger. Når Phoenix i dag, mere end et årti senere, endelig tillader fortiden at træde frem i lyset, sker det ikke gennem tårevædede bekendelser eller sensationelle afsløringer. Det sker gennem en rolig, næsten klinisk anerkendelse af et kunstnerisk tyngdepunkt, der forsvandt og som aldrig siden er blevet erstattet. For at forstå dybden af denne 12 år lange tavshed og hvorfor den nu langsomt brydes, må man fjerne blikket fra den tragiske slutning i 2014 og i stedet rette det mod et forladt flådeværft i Vallejo, Californien, i sommeren 2011. Her, på sættet til Paul Thomas Andersons mesterværk The Master, opstod et af de mest intense, ufiltrerede samarbejder i nyere filmhistorie. Det var her, to af deres generations mest frygtindgydende talenter stødte sammen i et lukket kredsløb af 70 mm film, røg og uforudsigelighed. Joaquin Phoenix ankom til produktionen af The Master som en mand på kanten af sin egen karriere. Han havde netop overstået den berygtede, selvpålagte eksilperformance I'm Still Here 2010, et projekt, der havde fremmedgjort store dele af den etablerede filmindustri. Han blev betragtet som ustabil, et vildt kort, en skuespiller, der måske havde brændt sine sidste broer. Philip Seymour Hoffman befandt sig på den diametralt modsatte pol. Han var institutionen, en Oscar-vinder, en respekteret teaterinstruktør, en mand kendt for sin metodiske, intellektuelle og dybt forankrede tilgang til sit håndværk. Anderson havde skrevet rollen som Lancaster Dodd, den karismatiske L. Ron Hubbard-lignende kultleder, specifikt til Hoffman. Rollen som Freddie Quell, den traumatiserede, dyriske krigsveteran, tilfaldt Phoenix. Kontrasten mellem de to mænd var ikke blot et spørgsmål om fiktive karaktertræk, den manifesterede sig fysisk i rummet mellem dem. Fysisk havde Phoenix sultet sig selv. Han fremstod radmager med krum ryg, en asymmetrisk holdning og en kæbe, han bevidst havde låst, så hans ord blev presset ud gennem tænderne som gift. Hoffman var derimod ekspansiv. Han fyldte rummet med sin vægt, sin rødmossede hud, sin ubesværede, bombastiske vokal og en rank, dominerende kropsholdning. Da de trådte ind foran Andersons Panavision-kameraer, var det et møde mellem det absolute kaos og den absolute kontrol. Der findes en specifik scene i The Master, som ofte trækkes frem på filmskoler verden over, og som udgør selve kernen i den relation, Phoenix 12 år senere forsøger at sætte ord på. Den kaldes processen. Lancaster Dodd udsætter Freddie Quell for et psykologisk forhør. Reglen i scenen er simpel, men torturlignende. Freddie må ikke blinke. Gør han det, starter forhøret forfra. Optagelserne til denne scene var udmattende. Anderson lod kameraet rulle i lange, ubrudte indstillinger. Under disse optagelser var der ingen plads til skuespillets almindelige sikkerhedsnet. Phoenix har senere beskrevet skuespil som en terroriserende oplevelse, en tilstand af konstant frygt for at blive afsløret som en svindler. I den stol over for Hoffman fandt han et spejl, der ikke tillod flugt. Hoffman sad over for ham med en tyngde og en urokkelighed, der tvang Phoenix til at forblive i det ubehagelige nu. Hver gang Phoenix' karakter brød sammen, smilede Hoffman, fastholdt øjenkontakten og gentog spørgsmålet. Det var ikke bare karakteren Dodd, der styrede Quell. Det var skuespilleren Hoffman, der fungerede som et menneskeligt anker for Phoenix' stormende improvisation. Den gensidige respekt mellem dem opstod ikke gennem lange, filosofiske samtaler over middagsbordet efter fyraften. Tværtimod bekræfter alle kilder fra produktionen, at de sjældent socialiserede uden for sættet. Deres sprog var arbejdet.
Deres intimitet eksisterede udelukkende mellem det øjeblik, instruktøren råbte action, og det sekund, scenen blev afbrudt. At bryde tavsheden om Hoffman 12 år senere handler for Phoenix ikke om at opfinde private anekdoter for at tilfredsstille offentlighedens nysgerrighed. Det handler om at anerkende, at den form for ordløs forståelse, de delte foran kameraet, er en anomali i en ellers overfladisk industri. Dette blev aldrig mere tydeligt end i scenen, hvor de to karakterer bliver kastet i fængsel. Cellerne lå ved siden af hinanden. Manuskriptet dikterede, at Freddie Quell skulle få et raseriudbrud, mens Lancaster Dodd roligt skulle observere ham. Da kameraet begyndte at rulle, eskalerede Phoenix' raseriudbrud langt forbi det planlagte. Han kastede sin radmagrige krop mod tremmerne, sparkede til bænken, og i et øjeblik af ren, ukontrolleret vildskab smadrede han sin fod ind i cellens porcelænsstoled, så det splindrede i 1000 stykker. Vandet fossede ud over gulvet. Det var et ægte, uforudset kaos. Et brøkdel af et sekund var sikkerheden på sættet i fare. Men i cellen ved siden af stod Philip Seymour Hoffman. Han trådte ikke ud af karakteren. Han råbte ikke på hjælp eller afbrød optagelsen. Han stod blot med hænderne i lommerne og betragtede den eksplosive kraftudladning med en blanding af karakterens overlegenhed og skuespillerens dybe, beskyttende fascination. Han gav plads til voldsomheden uden at lade sig slå ud af kurs. Det er præcis denne stabilitet, Phoenix refererer til, når han implicit erkender tomrummet efter Hoffman. Uden en modvægt af Hoffmans kaliber risikerer Phoenix' energi at brænde ud i det tomme rum. Med Hoffman var der altid en væg at kaste energien tilbage imod. Da The Master havde premiere ved Filmfestivalen i Venedig i september 2012, stod juryen over for et umuligt valg. De kunne ikke isolere den ene præstation fra den anden. Løsningen blev historisk. De tildelte Volpi Cup-prisen for bedste skuespiller til dem begge. De delte prisen, fordi deres præstationer reelt set udgjorde 2/2 af det samme splindrede menneskelige sind. Den ene kunne ikke eksistere uden den anden. Denne symbiose er afgørende for at forstå, hvorfor Hoffmans død 1,5 år senere lukkede et kapitel i Phoenix' liv, som han har nægtet at åbne for pressen før nu. I de efterfølgende 12 år har Joaquin Phoenix leveret nogle af århundredets mest roste præstationer, fra den ensomme Arthur Fleck i Joker til den martrede Beau i Beau is Afraid. Han vandt en Oscar, han opnåede global superstjernestatus, og han finpudsede sin position som Hollywoods ubestridte mester i det ubehagelige. Men gennem alle disse triumferer har han arbejdet uden det anker, Hoffman repræsenterede. Når Phoenix' tavshed langsomt slår revner i dag, afdækker den en brutal sandhed om skuespillets natur. Det er en kollektiv kunstart, selv for de mest isolerede individer. At tale om Philip Seymour Hoffman kræver en præcision, som sensationsjournalistikken sjældent tillader. Offentlighedens narrativ i 2014 fokuserede næsten udelukkende på dæmonerne, på heroinsprøjten, på tilbagefaldet efter 23 års ædruelighed, på tragedien om manden, der blev fortæret af sine egne skygger. For Phoenix er dette en reduktiv og uretfærdig konklusion på et livsværk. Hans afvisning af at deltage i dette narrativ var et aktivt valg om at beskytte værdigheden af det arbejde, de havde udført sammen. Han ville ikke lade mesterens eftermæle blive defineret af hans sidste, svageste timer. Det, Phoenix bærer med sig, og som nu, efter et årtis filtrering, fremstår klart og usentimentalt, er mindet om håndværkeren. Det er mindet om en mand, der kunne læse et manuskript, dekonstruere en scene og insistere på autenticitet med en næsten videnskabelig strenghed. Det var Hoffman, der under prøverne til The Master gentagne gange pressede instruktøren og medskuespillerne til at fjerne alt det pyntlige. Hvad er det egentlig, vi siger her? Spurgte han ofte, mens han stirrede intenst ned i siderne. Denne kompromisløse søgen efter sandheden i fiktionen smittede af på alle i rummet, men især på Phoenix. Konsekvensen af at miste en sådan kollega kan ikke måles i de første uger efter et dødsfald. Chokfasen lammer. Det er først over tid, i løbet af 12 år med nye manuskripter, nye instruktører og nye tomme filmsets, at det virkelige fravær materialiserer sig. Hver gang Phoenix har stået over for en scene, der krævede en modstander af monumental intellektuel vægt, har rummet manglet den specifikke frekvens, som kun Hoffman kunne levere. Der findes fremragende skuespillere i branchen, men der fandtes kun én, der kunne matche Phoenix' feralitet med en så overvældende ro. Dokumentationen fra deres tid sammen er sparsom uden for selve filmrullerne. Arkivmaterialet
viser dem sjældent i afslappet passiar på den røde løber. Billederne fra Venedig viser to mænd, der ser let utilpasse ud i blitzlyset, iført jakkesæt, de hellere ville være fri for, forenet af en fælles mistillid til berømmelsens maskineri. Deres ægte samtale ligger indkapslet i scenerne ombord på skibet Alethea i filmen. Den ligger i den måde, Dodds hånd hviler på Freddys skulder under en omfavnelse, der føles lige dele faderlig og truende. Den ligger i de mikroudtryk, der udveksles, når ingen af dem har replikker. Ved at bryde tavsheden i anerkendelse af dette, ændrer Phoenix ikke på historiens gang, men han korrigerer balancen. Han flytter fokus fra døden tilbage til livet, tilbage til arbejdet, tilbage til det hvide lærred, hvor Hoffman ikke er et tragisk offer for afhængighed, men en titanisk kraft, der definerede en hel generation af amerikansk film. Denne anerkendelse er tung, frigjort for nostalgi, men ladet med den dybe respekt, der kun eksisterer mellem to mænd, der har set hinanden i øjnene gennem 70 mm glas og nægtet at blinke. 12 år er gået, støvet har lagt sig over Bethune Street, men på filmlærredet stiger Lancaster Dodd stadig tilbage, og Freddie Quell leder stadig efter sit svar. Vinteren 2014 ankom med en ubarmhjertig timing. I ugerne op til den 2. februar var den amerikanske underholdningsindustri låst fast i sit årlige, selvfejrende ritual, Oscarsæsonen. Det er en periode dikteret af pressemøder, gallamiddage, nøje indstuderet smil og en konstant, kvælende strøm af overfladisk anerkendelse. Joaquin Phoenix befandt sig modvilligt midt i dette maskineri. Hans seneste film, Spike Jonze's Hær, var en kritikerdarling og et centralt omdrejningspunkt i sæsonens kampagner, hvilket krævede hans tilstedeværelse i et rampelys, han dybt foragtede. Phoenix havde aldrig lagt skjul på sin afsky for denne del af branchen. Han havde 2 år forinden, under kampagnen for The Master, beskrevet prisuddelinger som komplet og totalt bullshit, og nægtede at lade sit skuespil reducere til en absurd konkurrencesport. Midt i dette støjende, stærkt orkestrerede cirkus landede nyheden om Philip Seymour Hoffmans død. Reaktionen i Hollywood fulgte den faste, forudsigelige skabelon for offentlig sorg. Inden for få timer blev internettet og nyhedskanalerne oversvømmet. PR-repræsentanter for alverdens stjerner forudsendte formfuldendte pressemeddelelser om et ubeskriveligt tab. Kolleger og bekendte strømmede til sociale medier med velformulerede anekdoter og knuste hjerter. TV-stationer ryddede sendefladen for at vise hastigt klippede montager af Hoffmans største roller, tæt akkompagneret af dyster underlægningsmusik. I en industri, der lever af opmærksomhed, blev sorgen øjeblikkeligt forvandlet til indhold, der kunne forbruges, deles og glemmes igen. Der kom ingen udtalelse fra Joaquin Phoenix. Hans presseteam udsendte ikke et eneste ord på hans vegne. Der var ingen tweets, ingen mindeord i branchebladene Variety eller The Hollywood Reporter, og absolut ingen tårevade refleksioner på de røde løbere i de efterfølgende prisuddelende uger. Tavsheden var total og rungende. For at afkode denne absolute afvisning af at deltage i den kollektive sørgeproces, må man granske Phoenixes egen mørke forhistorie med mediernes kyniske forbrug af tragedier. Natten til den 31. oktober 1993 mistede han sin storebror River Phoenix på fortovet uden for natklubben The Viper Room i Los Angeles. Det, der burde have været et privat, ubeskriveligt ødelæggende øjeblik for en ung mand på kun 19 år, blev i stedet et globalt, sensationspræget mediespektakel. Phoenix' desperate og paniske opkald til alarmcentralen blev lækket og afspillet igen og igen på nyhedsstationer verden over. Paparazzi-fotografer invaderede den efterfølgende begravelsesceremoni. Medierne åd familiens chok og spyttede det ud som profitabel underholdning. Da Hoffman blev fundet død i sin lejlighed over 2 årtier senere, kendte Phoenix derfor alt for godt konsekvenserne af at invitere offentligheden ind i et tab. At udtale sig om sin medskuespiller ville have betydet at kaste deres samarbejde og gensidige forståelse direkte ind i det samme glubske maskineri, som engang havde fortæret hans bror. Tavsheden var dermed ikke et tegn på apati eller ligegyldighed. Den var en tung, pansret dør. Det var en handling af radikal beskyttelse. Ved at nægte at levere det forventede, følelsesladede lydbidrag til aftennyhederne, nægtede han også definitivt at lade pressen definere, hvad Hoffman havde betydet for hans eget virke. Det er et solidt dokumenteret faktum fra utallige interviews, at både Phoenix og Hoffman delte en dyb, grundlæggende mistillid til den mytologi og berømmelse, der fulgte med deres profession. Hoffman blev ofte beskrevet af sine tætteste instruktører og kolleger
som branchens ypperste arbejdsmand. Han mødte op på filmsets i krøllet tøj, med kaffe i hånden og manuskriptet slidt og tæt pakket med blyantsnoter. Han betragtede ikke skuespil som noget magisk, glamourøst eller guddommeligt inspireret. Det var et slidsomt, brutalt og til tider ulideligt gravearbejde. Det er tortur, fortalte Hoffman usentimentalt i et interview om sin kreative proces. Det er en frygtelig måde at leve sit liv på, konstant at skulle finde de mest smertefulde dele af sig selv frem. Joaquin Phoenix opererede ud fra en identisk, kompromisløs frekvens. Deres fælles tilgang var totalt befriet for Hollywoods almindelige forfængelighed. Da de stod over for hinanden under optagelserne, var der aldrig et sekund, hvor en af dem forsøgte at stjæle scenen, finde deres bedste vinkel til kameraet eller beskytte deres ego. De var udelukkende fælles om at lade menneskets grimhed, fejlbarlighed og absurde desperation stå råt og ufiltreret tilbage. At miste Hoffman betød for Phoenix ikke blot tabet af en brilliant medspiller, det betød tabet af en af de absolut få personer i branchen, der reelt forstod, at prisen for ægte, transformerende skuespil betales i psykologisk udmattelse, ikke i guldstatuetter og stående applaus. Mens offentligheden, sladderpressen og industrien som helhed krævede en form for narrativ afslutning i ugerne og månederne efter dødsfaldet, valgte Phoenix at isolere sig yderligere gennem arbejdet. Det var den eneste logiske respons. Tilfældet ville, at han allerede befandt sig dybt inde i produktionen af sin næste film, Inherent Vice. Instruktøren var ingen ringere end Paul Thomas Anderson. Dette sammentræf skabte et lukket, nærmest klaustrofobisk rum af fælles sorg, som den nysgerrige omverden effektivt var spærret udefra. Anderson var selve brobyggeren. Han var manden, der havde spottet og forløst Hoffmans rå talent årtier forinden i debutfilmen Hard Eight, og efterfølgende instruerede ham i Boogie Nights, Magnolia og Punch Drunk Love. Denne trio, Anderson, Hoffman og Phoenix, havde udgjort den kreative kerne, der drev The Master frem. Nu stod Anderson og Phoenix pludselig alene tilbage på sættet, tvunget til at navigere i et kreativt vakuum, hvor ekkoet af den fraværende tredjemand utvivlsomt rungede i væggene. Ingen af dem talte offentligt om tragedien, hverken under optagelserne eller på den efterfølgende presseturné. Arbejdet fortsatte, men nu præget af en iboende, usagt tyngde. Inherent Vice, en syret og paranoid neo-noir, blev optaget med en tåget, kaotisk energi. Alligevel anedes der i Phoenix's præstation som privatdetektiven Doc Sportello en ny, dyb og underliggende melankoli. Det var en præstation fra en skuespiller, der var blevet frarøvet sit faglige anker, men som stadig forsøgte at holde sig flydende i fiktionens vilde farvande. Måden Phoenix formede sin karriere på i det efterfølgende årti, afslører betydeligt mere om, hvordan Hoffmans arbejdsetik overlevede i ham, end nogen officiel udtalelse nogensinde kunne have gjort. I stedet for at søge sikkerhed, høje lønninger og forudsigelighed i store studiefilm, dykkede Phoenix blot endnu længere ned i det ekstreme, det moralsk ukomfortable og det fysisk nedbrydende. Han opsøgte instinktivt roller, der krævede præcis den samme form for fuldstændig, selvudslættende dedikation, som havde kendetegnet mødet med Hoffman. Et tydeligt eksempel er Lynne Ramsays You Were Never Really Here fra 2017. Her transformerede Phoenix sin krop til en massiv, arret og ubleget kødklump. Et tavst, omvandrende monument af vold og traumer, der i sin tyngde og indadvendte, eksplosive vrede trak direkte tråde tilbage til den urokkelige, fysiske pondus, han havde stået overfor hos Lancaster Dodd. Hoffman havde ejet den sjældne evne til at bære en karakters samlede, komplekse livshistorie, alene i sin ranke holdning og i dybden af sit blik. Han behøvede aldrig lange, overskrevne monologer for at formidle autoritet eller smerte. Denne teknik, en form for stilhedens og tilstedeværelsens mesterlære, integrerede Phoenix langsomt og ekstremt bevidst i sit eget repertoire i årene efter februar 2014. Det fremstod som en måde at ære sin afdøde kollega på, ikke gennem tomme, rosende ord afleveret foran en mikrofon, men gennem en streng overholdelse af selve håndværket. Hver eneste gang Phoenix trådte ind foran en linse og stædigt insisterede på at skrælle det overflødige væk for at finde sandheden i scenens absolute stilhed, var det et uundgåeligt ekko af Hoffmans massive, uforstyrrelige tilstedeværelse i fængselscellen. Når journalister i slutningen af 2010'erne, oftest i forbindelse med den massive globale opmærksomhed omkring Joker, forsøgte at trænge igennem Phoenix' forsvarsværk ved at stille spørgsmål,
der inviterede til refleksion over tabte kolleger og venner, blev de konsekvent mødt af en mur. Hver gang interviewer forsøgte at drage lommepsykologiske paralleller mellem hans fortolkning af dyb ensomhed på lærredet og de virkelige tragedier, han havde overværet, lukkede han øjeblikkeligt ned. Dokumenterede optagelser fra disse interviews viser, hvordan han fysisk trækker sig tilbage. Han kigger skarpt ned i bordet, skifter uroligt emne, tænder en cigaret eller afleverer et mumlende, bevidst afvæbnende svar. Han nægtede konsekvent, hårdnakket og uden undtagelse og lade sit livs professionelle og personlige tab blive dekonstrueret af fremmede for åben skærm. Denne kompromisløse og stædige beskyttelse af det private, indre rum skabte en enorm kløft mellem ham og den moderne Hollywood-kultur. I en æra, hvor transparens, sårbarhed på bestilling og grænseløs digital deling er blevet branchens stærkeste valuta, forblev Phoenix en markant anakronisme, mens andre skuespillere rask væk forventedes at lufte deres indre dæmoner i lange podcasts for at fremstå autentiske og relaterbare, forblev Phoenix et levn fra en tid, hvor værket ubetinget talte for sig selv. Og det er præcis i denne kontrast, vi finder den sande natur og nødvendighed af hans 12 år lange tavshed. Den var aldrig et udtryk for fornægtelse, og den var absolut ikke et udtryk for en manglende evne til at bearbejde sorgen over tabet af en titan. Tværtimod var den et aktivt, bevidst og dagligt truffet valg om ikke at sælge ud. 12 år uden et eneste ord er lang tid, men det giver sorgen mulighed for endelig at miste sin nyhedsværdi for masserne. Det sliber langsomt og sikkert sensationshungerens skarpeste, mest kyniske kanter af. Når pressen uundgåeligt mister interessen for tragediens detaljer, og i stedet tvinges til at fokusere objektivt på den kunstneriske arv, der blev efterladt, ændres hele landskabet. For Phoenix har den lange tid fungeret som en afgørende, nødvendig buffer. Det har været en usynlig mur, tålmodigt bygget sten for sten, scene for scene, af nye instruktører og nye karakterer, indtil der endelig var skabt tilstrækkelig, uoverstigelig afstand til den isnende kolde søndag i New York. Det er først nu, hvor Hollywood-maskineriet for længst er rykket videre til nye kriser, og hvor kravet om den offentlige, performative sorgbearbejdelse for længst er forstummet, at rummet til at tale ærligt overhovedet eksisterer. På denne uortodokse måde overlevede mindet og tyngden af Philip Seymour Hoffman uforstyrret i Joaquin Phoenix' bevidsthed. Ikke som en tragisk, advarende spøgelseshistorie, skræddersyet til brug i tabloide medier, men som en indre, urokkelig kunstnerisk rettesnor. Deres unikke relation blev forseglet kemisk på celluloid, fastlåst for evigt i tid og rum i The Master. At tavsheden nu endelig brydes, er derfor ikke resultatet af en pludselig, sentimental trang til at lette hjertet for omverdenen. Det dokumenterer derimod en kunstnerisk accept af, at historien om en af århundredets mest frygtindgydende amerikanske skuespillere ikke bør efterlades udelukkende til dem, der kun observerede ham trygt fra biografsædet. Det er en stærk erkendelse af, at mens Hollywoods evigt kværnende maskineri hurtigt fandt nye navne til plakaterne, forblev stolen over for Phoenix på sættet for altid rungende tom. Når en dæmning endelig brister, sker det sjældent med et voldsomt, larmende brag. Oftere begynder det med en ubemærket revne, en dråbe, en stille siven, der langsomt lader det opstemmede pres undslippe. Da Joaquin Phoenix i foråret 2026, 12 år efter den isende vinterdag i New York, endelig valgte at bryde sin ubrydelige tavshed om Philip Seymour Hoffman, var der ingen orkestreret pressekonference. Der var ingen tårer til ære for snurrende tv-kameraer, og der var ingen sensationelle overskrifter i de glitrede magasiner. Det skete i et format, der var lige så råt og ufiltreret som det håndværk, de to mænd havde delt. En dybdegående, uafbrudt lydoptagelse, dedikeret udelukkende til skuespillets mekanik. Rummet var blottet for PR-rådgivere. Samtalen, der strakte sig over flere timer, kredsede om filmhistoriens udvikling, fiktionens vægt og det ubehagelige i at bære en anden mands psyke. Og så, uden varsel eller overgang, faldt navnet. Phoenix bragte selv Hoffman på banen. Ikke som et tragisk omdrejningspunkt, ikke som et advarende eksempel på Hollywoods skyggesider, men slet og ret som den ultimative, faglige målestok. Måden, Phoenix formulerede sig på, var præget af en bemærkelsesværdig, klinisk præcision. Han talte om Hoffmans blik. Han beskrev, hvordan de fleste skuespillere ubevidst leder efter bekræftelse hos deres medspillere midt i en scene. Et flygtigt, næsten usynligt glimt i øjet, der siger, gør vi det her rigtigt?
Hoffman gav aldrig den bekræftelse. Når kameraet kørte, forsvandt skuespilleren, og tilbage stod kun karakterens massive, uigennemtrængelige mur. For Phoenix, der bygger sit eget spil på en konstant dirrende usikkerhed, var dette fravær af tryghed paradoksalt nok det mest frisættende, han nogensinde havde oplevet. Han blev tvunget til at kaste sig ud over kanten, uden at vide, om han ville blive grebet. Det er netop denne anerkendelse, der udgør selve kernen i afsløringen. Offentligheden har i 12 år hungret efter hemmeligheder om deres private venskab, om sene nattetimer og fortrolige samtaler. Phoenix afviser stilfærdigt denne præmis ved at slå fast, at den dybeste intimitet, de delte, ikke var privat, men professionel. Det var en intimitet, der udelukkende eksisterede inden for rammerne af et 70 mm objektiv. At indrømme dette er en sårbar handling for en skuespiller, der normalt fremstår som en ensom, selvkørende naturkraft. Phoenix erkender blankt, at hans egen præstation i The Master, en præstation, der bredt betragtes som en af det 21. århundredes absolut vigtigste, var betinget af Hoffmans tyngde. Uden tyngdekraften fra Lancaster Dodd ville Freddie Quell blot have svævet formålsløst væk i stratosfæren. For at forstå vægten af disse ord i 2026, må man betragte det landskab, de falder i. Filmindustrien har forandret sig drastisk siden 2014. Skuespillet er i stigende grad blevet fragmenteret af grønne skærme, computergenererede modspillere og algoritmedrevne franchiser, hvor menneskelig uforudsigelighed er en risiko, der skal minimeres i postproduktionen. Skuespillere tilbringer uger foran tenniskolde-markører uden nogensinde at se hinanden i øjnene. Ved at insistere på at tale om Hoffman nu, trækker Phoenix en skarp streg i sandet mod denne udvikling. Han bruger mindet om sin kollega som et manifest for en truet kunstart. Han insisterer på, at ægte filmkunst kræver fysisk tilstedeværelse, konfrontation og den kropslige varme fra et andet menneske i rummet. En særlig detalje, som Phoenix for nylig fremhævede, kaster et afgørende nyt lys over de sidste dage af optagelserne til The Master. Det drejer sig om filmens klimaks, optaget i et enormt trappeklædt rum i England. Scenen markerer det endelige, uundgåelige brud mellem kultlederen og hans vilde lærling. Dodd indser, at han aldrig vil kunne tæmme Quell. Manuskriptet foreskrev en dialog, men Hoffman, i tæt samarbejde med instruktør Paul Thomas Anderson, valgte i stedet at synge. Han lænede sig frem over skrivebordet, fæstnede sit tunge blik på Phoenix og begyndte at synge Frank Losers klassiker I'd Like to Get You on a Slow Boat to China. Sangvalget var ikke tilfældigt, og udførelsen var blottet for sentimentalitet. Hoffman sang den med en underliggende, næsten faderlig trussel, men også med en hjerteskærende resignation. Phoenix fortalte for nylig, hvordan lyden af Hoffmans stemme i det store, tomme rum ikke blot påvirkede hans karakter, men ramte ham selv med en fysisk kraft. Det var et øjeblik, hvor grænsen mellem fiktion og virkelighed forsvandt. Den sorg, vi ser i Freddie Quells øjne i filmen, var ikke skuespil. Det var den rene, ufiltrerede reaktion på en kollega, der brugte hver en fiber i sin krop på at sige farvel. 12 år senere står denne scene tilbage som et profetisk, filmisk testamente over deres relation. Når pressen oprindeligt forsøgte at indfange Hoffmans eftermæle i månederne efter hans død, brugte de ofte ord som dæmonisk, martret eller tragisk. Det var den letteste måde at kategorisere et komplekst menneske på. Phoenix' tavshedsbrud river nådesløst disse mærkater i stykker. Han erstatter dem med ord som metodisk, klog, usentimental og generøs. Han fortæller om en mand, der kunne læse en scene hundredvis af gange for at finde den ene, skjulte sætning, der bar hele sandheden, og som derefter ubarmhjertigt krævede af sine medspillere, at de levede op til den samme standard. Det er et portræt af en intellektuel gigant, en arkitekt af menneskelig adfærd, ikke et offer. Denne omskrivning af narrativet er afgørende. Den offentlige bevidsthed har en kort hukommelse, og uden et aktivt forsvar, risikerer selv de største kunstneres arv at blive reduceret til den mest sensationsprægede fodnote på deres Wikipedia-side. Ved at vente 12 år har Phoenix sikret, at hans ord ikke blev druknet i den oprindelige flodbølge af overfladisk sorg. Hans timing er fejlfri, skønt den utvivlsomt er ubevidst. Tiden har skabt et rum, hvor offentligheden igen kan modtage Philip Seymour Hoffman som kunstner, og Phoenix står nu klar til at levere vidnesbyrdet. Dette vidnesbyrd handler også om at anerkende sine egne begrænsninger. Joaquin Phoenix har i årene siden Hoffmans død arbejdet med branchens dygtigste instruktører og høstet stort set alle eksisterende priser. Han har spillet alt fra tegnserieskurke til kejser Napoleon.
Alligevel bærer hans nylige ord en implicit erkendelse af, at noget fundamentalt mangler. Han beskriver oplevelsen af at møde på et nyt sæt, se på sin medspiller og uundgåeligt, i et splitsekund, lede efter den samme urokkelige modstand, som han fandt i Vallejo i sommeren 2011. Den modstand findes ikke længere. Skuespil er i sin essens et ekkokammer, og Phoenix leder stadig efter den væg, der kunne kaste hans mest ekstreme impulser tilbage med samme kraft. Der er en markant frihed i endelig at sætte ord på dette tomrum. Sorgen mister sin kvælende magt, når den ikke længere skal holdes hemmelig af frygt for at blive udnyttet. Da Phoenix talte ud, lød han ikke som en mand, der var fanget i fortiden. Han lød som en håndværker, der ærede sin mester. Han talte i et afdæmpet, velovervejet tempo, uden unødvendige pauser eller dramatisk effekt. Det var objektiv konstatering af et tab, der ikke kan erstattes, men som har formet alt, hvad han har foretaget sig siden. Det er en erkendelse af, at det fingrede liv foran kameraet koster noget ægte fra virkeligheden. Filmanmeldere og akademikere har allerede taget tråden op. Efter Phoenix brød tavsheden, har der været en fornyet, seriøs interesse for at genbesøge The Master. Biografer rundt om i verden er begyndt at arrangere specialvisninger af 70 mm kopierne. Når publikum i dag sætter sig i mørket og ser fængselsscenen, hvor Phoenix smadrer toilettet, og Hoffman roligt betragter ham med hænderne i lommerne, ser de det ikke længere blot som fantastisk skuespil. De ser en dokumentarisk optagelse af to poler, der balancerer hinanden perfekt. De ser det levende bevis på Phoenix' ord, at kaos kun fungerer, når det holdes fast af absolut kontrol. Historien om Joaquin Phoenix og Philip Seymour Hoffman får ikke en traditionel afslutning. Der er ingen forsonende epilog, ingen mulighed for en genforening. Men gennem 12 års stadig, beskyttende tavshed og den efterfølgende, knivskarpe artikulation af sandheden, har Phoenix formået at redde deres fælles værk fra glemslen og tabloidpressens grådighed. Han har flyttet fokus fra sprøjten i Bethune Street tilbage til den sandede ørken, skibet Alethea og det endeløse arbejde med at forstå menneskets mørke. På sit eget kompromisløse sprog har han rejst det eneste monument, der giver mening for mænd af deres støbning. Det er ikke et monument af sten eller tårer, men af erkendelse. Det er anerkendelsen af, at mens skuespilleren forsvinder, forbliver præstationen. Og når båden endelig sætter kurs mod Kina i filmens mørke, synger mesteren stadig sit farvel, og lærlingen lytter, nu for evigt forandret af tonen. 12 års tavshed er brudt. Ikke for at tilfredsstille en medieverden i konstant jagt på det næste dramatiske fix, men for at ridse en definitiv, usentimental streg i sandet. I en æra, hvor skuespil ofte reduceres til algoritmisk indhold, har Joaquin Phoenix mindet os om, at den sande respekt for kunsten og håndværkeren ligger i selve arbejdet. Ved at flytte fokus fra døden og tilbage til livet, fra skandalen til håndværket, har han sikret, at Philip Seymour Hoffmans egentlige arv ikke forsvinder i overfladisk støj. Ekkoet fra The Master klinger stadig, men nu lyder det rent, for altid frigjort fra tragediens kvælende skygge. Tak fordi du fulgte med. Hvis du sætter pris på dybdegående, dokumentariske fortællinger, der går bag om facaden og undgår sensationspressens lette løsninger, så overvej at abonnere på kanalen. Ved at abonnere, støtter du vores fortsatte arbejde med at grave de afgørende, ufortalte historier frem fra kulturen og filmhistorien. Efterlad meget gerne et like og del dine egne refleksioner over Hoffmans præstationer i kommentarfeltet herunder. Abonner og slå notifikationer til, så er du med, næste gang vi dykker ned i de sande fortællinger bag lærredet.